Og mine damer og herrer, det her er en ganske speciel mus. Det her er nemlig musen jo... en paparazzi. Det er en ganske speciel mus. Det her er musen Julius. Og Julius, vi passerer lige dig herop, så kan du lige spangulere lidt rundt. Så kan du kigge på dig, så bedre jeg ikke på med dig. Så er det op på tænden. Så får de jo også en bestemt